Hej med jer. Velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en lammeskank. Lammeskank, det er det nederste af benet på et lam. Ligesom os selv, så bruger vi de muskler rigtig meget. Det vil sige, der er noget senere og noget bindevæv. Men det giver til gengæld også noget gelatine. Det giver en ekstrem lækker smag. Altså som er virkelig, virkelig lækker. En suveræn måde at gøre det på, det er, at enten kan du sous vide det, hvor du bare kommer det på dig noget sør, smør og salt, og måske en, der kan være en timian, rosmarinkvist. Det smager altid godt til lam. Det kan du gøre ned i. Timerne kan du lige google dig frem til. Det er sådan en smagsafhængig ting. Det jeg gør, det er lige at koge dem, fordi det er ikke alle, der har en sous vide maskine. Så det jeg gør, det er at forkoge dem. Jeg har taget de 6 timer ved lav kogning, hvis man kan sige det. Altså du lige op og buller, og så kører vi ned ved 4 ud af 6 på blusset. Der har du fået en 6 timer med lidt vand, salt og lidt urter i. Bagefter, det trækker sig lidt, når man gør det ved den høje temperatur, så trækker det lidt tilbage her, så det frigør lidt af benet. I sous vide, så vil det ikke gøre det så meget som det. Efterfølgende, så køler jeg det af, og så griller jeg det af med sindssygt høj varme. Man kunne putte noget marinade på, men det har jeg ikke valgt at gøre den her gang. Men nu skal jeg prøve at se. Den her, den er, og det gælder altså om at vide, hvad det er for en dyr. Så det her, der har du et dansk og det er et fritgående økologisk lam nede fra Sydsjælland. Det er toppen af poppen. Ja, prøv at følge med. Men det er i hvert fald bare på med noget skoldhed, og så vender jeg den hele tiden ind til den er helt crisp. Og så vil jeg sprød, ikke? Og ellers så kan jeg lige lægge den indirekte 10 minutter bagefter, så den lige får kernevarmen op, hvis den skulle være kølet lidt af. Men vi kører den på nu i hvert fald. Ja, det lyder godt. Så har vi grillet den godt af her på begge sider, eller alle sider. Den er jo, man skal passe lidt på varsom, fordi vi har jo, den har jo fået noget tid og kogt noget tid. Så den er trævler lidt. Nu skal jeg den ud. Meningen vil egentlig nok være, at man spiser en hver. Ligesom det er nede i Tyskland, hvor der er en Eisbein med et sauerkraut. Så tager vi den her, og vi... Nu prøver at se. Den trævler. Ja, det kan man se her. Det gør den faktisk. Det er derfor, den skal spise sådan her. Læg mærke til den flotte farve her. Helt rosa indeni, og så den crispy udenpå. Ikke? Helt sprød og lækker.